men der har været endnu flere i studeritiden, fra forskerstuderi, der ønskede man masser af disse billedliste. Vi er i gang med næste nummer. Vi får en masse af de tunge gæster på banen. Det er Lyder, som viser et fantastisk udstyrsstykke. Vi skal sammen med slære jyske hester og bælgeheste tilbage til omkring år 1900. Til den gang, hvor en lille aftryk skyldte et beløb stort nok til at flyve i mindre landmænd og bringe. Det var en tid, hvor hesten var en altafgørende faktor for samfundets udvikling, og så var det tillægget en yderst positiv forretning for statskassen. I slutningen af 1800-tallet samlede listen 90% af Danmarks indtægter på eksporten af hest. Mange heste blev eksporteret til militæret i vores nabolande, og de blev brugt til at trække de tunge forsynings- og grønvogne til folk. Overalt havde heste deres storhedstid som trækkraft, både for alle slags markredskaber og for alle slags transporter af landet. De var populært sagt motoren i samfundet. Automobilet var i sin vorden, og det var vel at mærke kun som legetøj for ekscentriske rigmænd eller redskab for vågeløste sportsmænd. Ingen med deres fulde fem tillagde dette støjende og usende fænomen nogen som helst nytteværdi i fremtidens samfund. Jeg tror i det hele taget satse på en vogn bredt af noget så livsfarligt som en benzindrevet eksplosionsmotor. Og yderligere er skrækkelige skrumpende køretøjer og hest på den her. Det måtte der være for det løb. Nu skal vi en tur ud på landet. Ud til det lille hyggelige bondehus, hvor dagen netop er start. Bonden og hans kone er allerede i fuld gang med dagens gøremål. Konen skal malkes, for inden længe vil vi blive hentet af mælkevognen og købt til egenens nye stolthed, andelsmejeriet, og måske oven i købet af den til smør eller ost. Der skal laves hø i dag, og skulle det være svært? Jo, det skal i hvert fald være fint og tør med en 3-5 dage efter græsset er slået. Og hvem kan vi jo lidt om? Først skal græsset slås med en fingerklippe og 2 hægter for. Dernæst er græsset væk med høgæderen, så det er, det kan gennemtørre, og derefter at komme på høstdag. Det er helt så, skal vi komme hjem i laden, som vinterens vigtigste fuger, eller det skal sælges på halmtorvet i de store by. Halmtorvet og datidens tankstation for byhestene. Faktisk er den opfindelse af den hyld, der anerkendte forskere blevet udråbt til at være en væsentlig årsag til at store byer som København, London og New York overhovedet har kunnet udvikle sig til de størrelser, hvor disse byer har oplevet. Mælkevognen har været heldig. Der var særlig også naturvægt efter anvisningen. Husk den her krav, hvor der mange steder han skal nå at besøge inden dagens tur.
Hjemme har han selv en lille jordlov, som skal passes, men stillingen som menneskehus giver en plads for beskidning til den og hånd. På fakten er også brødvognen. Det nybagte brød er nylig kommet ud af dagerens ovn, og ligesom en række andre dagligvarer på den tid, faktisk med hestevognen direkte ud til de fjernere koner. En praksis, som vi jo i dag næsten kun kender fra hjemme. På vegne af yderligere et par heste. En hest skulle måske til markedet for at sælges, en anden måske til smeden for at få et par nye sko på, og endelig en hest, som ikke længere kunne tjene det praktiske formål til var tid til, der er på vej til slagt. For 100 år siden var hestebødningen en fin og skærtig spise på yderskolen. Inde i byen går lysen stille. Alt under freder i by. Måske er der øvrigt spadsere med konen. De vil aflægge visionsvar med kanten, men familien er beklageligvis ikke. Men hvad er det? Og huset vil have kommet. Og bekanten kommer sige, at han genkendt til det konflikt. Der er gået ind i byens smukkeste hus. Anlæggelse med tilkaldes, og de har heldigvis været formidlet i år. Da solsprøjterne den håndbetjente bunker har fået selskab af en fungerende ny dampsprøjte fra Sverige, som kan levere ene af det nævnte af vandet i huset. Og på navnet Odin, dampmaskinen trækker bunken, og brændende ikke skal smide på isslag. Og den kan styre slangene til stærkt. Under byggevejledningen til byens brandmænd og for brandmandskabet hurtigt ilden under kontrol. Det var heldigt. For ilden først overtaget, kan husene i mange gader risikere at nedbrænde. Det ved vi. Men i dag kan alle ånde lidt. Røden skulle ikke tage med, men byens brandkår sørgede for, at fabrikantens fine hus ikke blev flammende skud. De siger tak til de raske brandslænge for deres gennemgående indsats. Men alting får jo ende. Og mens vi prøver at finde tilbage til år 2011, kan vi jo passe på sin tak til de jyske og vigtigste heste på den lille tidsrejse, som de deres fine selskaber med at gøre. Husk nu, disse formålige hestesforskere har kørt drenge og makker og kvinde på Danmark, de kender ikke. I vores land over 600.000 arbejdsheste, og der er mange forskellige racer. I dag er der kun omkring 1000 jyske heste tilbage på verdensplan. Det skal vi passe godt på. Tak for nu, og det er sygt. Mange tak herfra til Bæltehestene og Vestjyske Hest. Og det var så, hvad vi havde at byde på til dette formiddagsshow. Hvis der er nogen imellem af jer, der har lyst til at se flere heste, så kan jeg sige, at der er et heste børneshow på Ring 2, som er lige overfor her bagved, hvor vi skal bag på den anden side. Så kan I komme til at se børn og deres heste. Og så skal jeg selvfølgelig huske jer alle sammen igen i aften til kl. 19:30. Der starter vi med endnu et hesteshow. Og det er ikke de samme numre, som vi har set nu. Så dem, der har set det her, kan roligt komme igen.